Hej. Hej. Jeg hedder Claus. Maria. Du er taxichauffør her i Odense? Faktisk Nyborg. I Nyborg? Ja. Okay. Og så har du lige kørt en passager her til. Lige præcis. Hej, jeg hedder dig. Chris. Hej Chris. Hej. Hvor er du bare til at gå hen? Aben og kylling Odense. Aben og kylling. Hej Jesper. Hej. Vi står herinde på baren, og du arbejder her. Hvor længe har du arbejdet her? I et halvt års tid nu. Hvad hedder du? Jeg hedder Ali. Ali. Ja. Og hvor er du pizzamand henne? Ja, pizzamand her i Odense jo. Hvad hedder din butik? Det hedder Piccolo. Piccolo. Piccolo takeaway. Jamen, hej Thomas. Hej. Her står vi på baren så. Ja, direkte live for chips og tog i Vintoppestræde. Hvad er det fedeste ved at køre taxa? Jamen, det er nok de forskellige... Altså, du møder forskellige mennesker. Altså, der er ikke en dag, der er ens overhovedet. Du er din egen herre, og alligevel ikke, fordi du har styrt den centrale, jo. Det er... Jeg kan godt lide at møde nye, spændende mennesker. Ja? Det får jeg rigeligt af. Altså, det sociale sammenhold, der er bartender, det er meget anderledes, fordi alle bartender har boet sammen eller bor sammen. Jeg bor sammen med to af bartenderne allerede. Hvordan har det været pizzamand i Odense? Ikke godt. Ikke godt. Nej. Hvorfor? Det er hårdt arbejde, og man får ikke godt betalt. Det gør man da ikke. Heller café, eller hvis jeg havde gjort min uddannelse færdig, så jeg ville hellere gøre min uddannelse færdig, end at være pizzamand. Er der gang i den? Det synes jeg. Det er en pæn dag, faktisk. Hvorfor arbejder du her nu? Det er sådan en lang historie. Altså, da det startede, så kom jeg her, og jeg var fan af det. Så lærte jeg en del at kende her, og så snakkede jeg med chefen, og så synes jeg, det var et af de fedeste steder. Det eneste sted er rigtig godt byen alligevel, så... Har der været en lang dag? Nej, faktisk. Jeg dukkede op ved 8-tiden i hvert fald i aften. Så... Nej. Jeg har arbejdet ikke særligt... Ja, men generelt, jeg arbejder mange timer om dagen. Ja, hvordan er det været bare til det her? Det er hyggeligt. Det er hyggeligt, ja. Det er rigtig sjovt. Hvad var det, når du var i gang med sin uddannelse? Jeg var i gang med naturvidenskab. Cellebiologi. Åh, ja. Men jeg fik en chance til at starte en butik, så startede vi en butik. Men nu har vi blevet pizza med. Ja, ja. Hvor mange timer om ugen arbejder du? Altså, jeg har 60 timer i den her måned. Er det et fritidsjob, eller er det fuldtid? Fritid. Hvad laver du ved siden af? Det er ikke noget PT. Jeg er lige blevet færdig i gymnasiet, så... Altså, jeg kører næsten hver weekend. Okay. Har faktisk kun aften og nattevagter. Jamen altså, i aften for eksempel ligger jeg hjemme i min seng kl. 2:30. Vi lukker han kl. 2. Hvad med publikum, gæsterne du tager med? Altså, det er jo hovedsageligt mange gange fulde mennesker, især fredag og lørdag. Ja. Det er sådan, og så i hverdagen er det businessfolk. Ja. Har du en god historie lige på falderevet? Har din tid her nu? Altså, en gang så blev jeg selv så fuld som kunde, ikke som bartender, at jeg valgte at ligge mig under en bænk og sove lige ude foran, fordi jeg havde drukket lidt for meget vodka, og så endte jeg med at sige til alle mine kollegaer, at grunden til, at jeg ligger her og sover, det er fordi, hvis det begynder at regne, så bliver jeg ikke våd. Og det var så en midsommer dag, så der var ingen regn i en uge, og ja, jeg endte med at kravle ud i kloakken 3 gange og kaste op. Ja, det var rigtig god. Så der havde du det ikke helt godt dagen efter? Jeg var klar til at drikke igen. Okay. Bartender. Ja. Mit råd er til alle de unge mennesker. Uddann dig til et eller andet. Lad være med at blive pizzamand. Det er ikke godt. Den er hermed givet videre. Der er ikke nogen fremtid, hvad pizzamanden hører ved. Nej. I hvert fald ikke Odense. Nej.